Hej, og nu skal jeg vise dig mor og hønsene, hvad jeg ønsker mig. Og så skal mor lege en leg med Ariel og de andre poppedukker. Og nu vil jeg vise det. Okay, hvad ønsker du dig, Malle? Er noget, det, du ønsker? Det der solbriller. Med Ariel, ja. Og så er der sådan lidt stort et. Wow, det kan jeg godt forstå, du ønsker dig. Og det er Ariel, og så kan hun sidde en badeseng. Som vi kan se. Åh, det ønsker du da også. Du ønsker dig meget med Ariel. Og så er det der en kage. Ej, sådan en tror jeg ikke, jeg kan bage til din fødselsdag, men den er flot, Malle. Mor, du var nødt til det. Jeg tog bare et billede. Er der mere, du ønsker dig? Nej, der var ikke andet, jeg tog et billede af. Nå. Men der er nogle af fansene, der har spurgt Sofia. Fordi Sofia, hun ville lave en video tidligere, inden du kom hjem fra skole. Og hun spillede et spil med Ariel. Og der var nogle af fansene, der har spurgt, hvad den app hedder. Det er simpelthen, man kan gøre farve hår på Ariel, eller man kan gøre Ariel skaldet. No. Det viste Sofia mig. Det er fordi, jeg også har det. Det hedder det der. Der er bare, man kan bare ikke se mellemgående. Det hedder Ariel. Prøv at zoome ind på det, så kan alle finde det. Ja, men der er bare Ariel Real Mug. Ariel Real Mug. Ja, men der skulle bare være et mellemrum imellem Ariel. Ja, okay, men så kan de selv finde det, de søde fans. De elsker at lege med det, der og Sofia leger med. Ja, og I skal høre den, og Sofie må ikke sige. Nogen gør i hvert fald. Vil I se, når den her ringer, vi leger bare ikke mindst, og så ringer den lige om lidt. Okay. Okay, hvor? Der er bare her. Er det sådan en tidshorisont, du har sat på her, skat? Er det et stopur, eller hvad sker der, når tiden er gået? Det skal vi ikke sige. Altså, det er en overraskelse. Ja, du har det lige hørt. Ja, så opdager det søde fans lige om lidt. Malle har sat sit ur her på sin iPad, og lige om lidt sker der noget, når tiden er gået. Har du set, jeg har ryddet op på det værelse i dag, Malle? Ja, men du, fordi jeg kan finde en pizza, kan du være hende. Okay. Så kan du være hende, den store pizza. Og se, det er de nye kasser, vi købte fra Jolly Room. Jeg skal også lige vise noget herovre, Malle. Til den kommer altså snart. Ja, jeg skynder mig. Der var det fine A, vi købte fra Jolly Room til Amalie. Det er en rigtig fin lampe. Og Amalie skal snart til fødselsdag. Nu kommer den! Jeg kommer! Spiller den? Ja! Okay, når tiden er gået, så spiller den. Så skal du også danse. Nej! Malle. Vi skal lige helt op. Sej. Prøv lige at stille ud igen, så kommer jeg over igen. Jeg skulle lige vise færdig her. I klassebilledet har Malle der, og så har hun et A på sit skrivebord, som Amalie, og hun elsker jo katte og heste. Og nogle af alle Amalies skushes. Prøv at sige, der er Amalie, der var lille. Hun er ikke nuttet. Åh, hvad laver du der? Og jeg synes ikke, du får rigtig bygget med dit Lego, Malle. Det gør jeg. Der er også Ariel. Jamen, jeg elsker Ariel. Som I sikkert ved. Og hun er også tegnet. Jeg har jo vist jer før den tegning. Og her. Det var også en af de nye kasser fra Jolly Room. Og der tror jeg, hun delte. Nej, det var nogle af alle de perleplader, Malle og Sofia har lavet. Mor, du kommer igen. Ja. Hernede. Der var nogle af alle de der også fine ting. Amalie og Sofia fik af de søde fans i går. Hov, jeg har lige haft din slim op i denne her. Malle, din slim løber ud. Den fine slim, du fik i går, fans, jeg lukker den lige. Sådan. Og Malle, du har altså også meget med Ariel, men jeg kan også godt forstå, at du ønsker dig mere med Ariel. Fik du samlet alle DVD'erne med far? Og puttet ind i de rigtige disketter her. Eller fik du puttet disketterne ind i hylstedet, hedder det. Fik far hjulpet dig? Jamen, det var mig, der satte dem ind. Der er rigtig mange Barbie også. Hvor du kommer den? Fem. Okay, jeg kommer. Okay. 1, 2, 1. Jeg nåede det. Ned. Så er der musik til Barbie-lejen. Der er musik til Barbie-lejen.
Jeg pjatter bare. Da. Har vi så musik hele tiden? Ja, jeg tror, man skulle have brug. Nej. Nå, Malle, skal vi komme i gang med Barbie-lejen? Jamen, det er bare fordi, hun her, det er dig, der skal bære hen. Skal jeg være hen der? Suleima, det er. Ja. Yeah. Okay, Malle. Så men Malle, vi skal da også tømme postkasse og se, om der er kommet fanpost. Det gør vi bagefter den her video. Okay. Okay. Skal jeg ikke lige prøve at gå ned og tømme postkasse, så kan vi lege videre bagefter? Ja, du sætter dem bare sammen. Okay, hej hej. Hej.